Du kan tilføje en madvare til dit kalorieregnskab ved enten at klikke på den blå topbjælke, eller ved at klikke på ikonet Tilføj måltid. Her kan du også vælge at ændre tidspunktet for, hvornår du har spist. Du finder din madvare ved at søge i det hvide søgefelt. Lige så snart du begynder at taste, vil du se, at den begynder at søge efter madvarer. Når du har fundet din madvare, vælger du den ved at klikke på den. Du kan nu angive, hvor meget du har spist. Og når du har angivet det, tilføjer du madvaren til dit regnskab ved at klikke på Tilføj til måltid. Du kan tilføje alle de madvarer, du vil til dit måltid. Du gemmer altid din madvare ved at klikke på ikonet Tilføj til måltid. Når du er færdig med at tilføje, klikker du på Luk vindue for at komme tilbage til dit kalorieregnskab.